og nu var der ikke flere trækfugle tilbage. Nu var det blevet vinter. Det var koldt og mørkt. Inden længe ville julesporene i vejen blive dækket af sne. Søerne ville fryse til, og området heruden for byen ville være næsten umuligt at komme igennem. Hov, vi er ikke alene herude. Ud af skoven kommer 3 børn. De ser ud til at være på rejse. Alle bærer de rygsække, men det ser ud som om de ikke ved, hvor de er på vej hen. Hvor kom vi fra? Jeg tror, vi er faret vild. Kom, lad os gå lidt videre. Hør, der er flere folk herude på landet. Først børnene, og nu musik fra den anden side. Musik herude i ødemarken. Det er så sandelig ikke hver dag, at træerne og buskene her hører børnestemmer eller toner fra instrumenter. Hej, hallo, hvor er I på vej hen? Spillemand, spille stit op. I spiller og synger, indtil du siger stop. Hallo, hvem er I, og hvor er I på vej hen?